Oh, okay. Hvad hedder det? Skal lige sætte det i gang. Ved jeg kører det bare sådan her. Jeg blevet bedt om at sige noget om brugen af sociale medier som udsendt, og det var sådan lidt vanskeligt for mig at forberede, fordi jeg ikke kender jer, og ikke lige helt præcis kender jeres kontekst, og ved, hvad I reelt sidder med, og hvor meget I bruger det i forvejen og sådan noget, og det er sikkert også forskelligt for jer alle sammen, så det er heller ikke sikkert, at det ville have gjort en kæmpe forskel, hvis jeg vidste det på forhånd. Men jeg vil bare sige, at jeg håber, at der er mulighed for at skrive bare spørgsmål løbende i chatten, og så jeg håber jeg, at Lukas eller Carsten måske lige vil opsummere, hvis der er noget, der går igen, eller et eller andet, som jeg ikke får sagt noget om. Og det er heller ikke sikkert, at jeg ved det hele, fordi at jeg er ikke ekspert inden for sociale medier. Jeg er uddannet journalist, og så har jeg en kandidat i Afrikastudier. Men bruger jo selvfølgelig sociale medier i mit arbejde, ligesom alle mulige andre gør, mere eller mindre vellykket. Men jeg har bare lige samlet sådan, jeg ville have sagt 10, men jeg tror ikke, det blev til 10, så måske 8 gode råd, som vi prøver at gå igennem. Og så regner jeg med, at der er god tid til at stille spørgsmål til sidst og sådan noget. Så jeg prøver bare lige at gøre det meget overordnet. Så. Det første spørgsmål, man skal stille sig selv, det er selvfølgelig, hvad man gerne vil opnå med de opslag, man laver. Og det gælder egentlig både for sociale medier, men også al anden kommunikation. Altså, hvad vil man gerne have ud af det? Og det kan være synlighed til ens organisation, eller synlighed til ens partnerorganisation, eller det kan sådan set også være synlighed til en selv, og det, at man er udsendt, og at man er en kapacitet i området, eller hvad det nu måtte være. Det kan også være medlemsværvning for organisationen, det kan være fundraising osv. Og nogle gange er det nok også en overlappende ting, altså mellem formålet, som er lidt af det hele, men det kan tit være en fordel at gøre sig klart, hvad vil jeg egentlig gerne have ud af det stykke kommunikationsarbejde, jeg laver i øjeblikket. Hvad er det egentlig, jeg håber at få ud af det, fordi det kan gøre det nemmere for en at ligesom skære til, hvad skal med, og hvad skal ikke med. Og det næste, man skal spørge sig selv om, hvem vil jeg gerne sige det til? Altså, hvem er min målgruppe? Og vi får sådan en del i CQ, jeg ved ikke, om I kender CQ med det sammen, men altså Center for Kirkeligt Udviklingssamarbejde, hvor vi har nogle puljer, og hvor vi også videreformidler sådan oplysningsmidler. Og der er det tit, når vi modtager ansøgninger til oplysningsmidler, at det er sådan en meget bred målgruppe, hvor man siger, at vi vil gerne ramme alle danskere mellem 25 og 70 år, fordi at de skal alle sammen vide noget om den her specifikke problemstilling, hvilket jo også er et sådan godt og erhverdigt formål, men det kan tit være en fordel, hvis man kan være meget tydelig på, hvem er det egentlig, der er den specifikke målgruppe for den her indsats. Og jo mere præcis, altså kvinder mellem 25 og 40 er bedre end hele den danske befolkning, fordi at så kan man meget bedre sådan tage stilling til, hvad vil interessere den målgruppe, hvor den målgruppe hvor er den målgruppe til at nå hende, og hvad kan være gode ord, som ligesom vækker genklang eller sådan hos den målgruppe. Så sådan, prøv at lave det benspænd for jer selv, at det skal være en ret snæver målgruppe, når I, og så kan man jo altid udfordre det efterfølgende, men jeg tror ofte kommer man til at have ambitioner om en for bred målgruppe, og så er det jo sådan, at så, hvis man gerne vil ramme alle, så rammer man ingen. Og sådan noget. Så det er en god idé at gøre sig klart, hvem man gerne vil have i tale. Og det næste, man selvfølgelig skal tage stilling til, det er, når jeg så kender, hvad mit formål er med historien, eller hvad det, altså, og hvad for en målgruppe jeg har, hvilke kanaler er så bedst til at formidle den historie på til den målgruppe. Og det kan jo igen, hvis vi kigger specifikt på sociale medier, jeg ved ikke, om I alle sammen sådan har altså profiler på flere forskellige, eller om I bruger dem sådan lidt sideløbende, men altså de forskellige sociale medier har jo ligesom hver deres sådan karakteristika, sådan så altså også i forhold til hvem der er til stede, der hvor LinkedIn henvender sig meget til sådan altså et erhvervssegment på en eller anden måde. Det er jo blevet bredt, og mange snakker om det som det nye Facebook, fordi man også der begynder at komme sådan lidt også private historiefortællinger ind og sådan noget på LinkedIn. Men det er jo sådan på en eller anden måde det, man kan kalde sådan business to business platform, ikke? Hvor det sådan ja, er til sådan
erhvervssegment på en eller anden måde. Men det kan også være super relevant i forhold til, hvis man gerne vil have nogle altså samarbejdspartnere, eller man vil have fundraising med, til så virksomheder eller et eller andet. Så altså det kan sagtens være en gangbar platform. Og Facebook har jo lidt sådan ry for at være for sådan en lidt ældre generation efterhånden. Så hvis man, altså, hvilket jo også kan være målgruppe for, i hvert fald de fleste af indsatserne, vi har i CKU, vil være relevante at bringe på Facebook, snarere end på Instagram, som er yngre, og mere sådan billedborget. Og Twitter meget, hvis man vil have altså politikere eller journalister i tale. Det er meget sådan et intranet for journalister, kan man kalde det, hvor det sådan også går stærkt, og hvor man skal følge meget med for at kunne sådan få noget frem, men omvendt er det en direkte adgang til stort set hele Danmarks journalistbestand og politikerbestand. Så hvis man har gode historier, så er det også et rigtig relevant sted at være aktiv. Og udover de gængse sociale medier, så er det jo, kan det jo være relevant med nyhedsbreve og jeres organisationers hjemmeside. Måske har I selv en hjemmeside eller en blog eller et eller andet, I kan bruge til at bringe spil. Der kan også være lokalaviser og alt muligt. Og igen afhænger det jo af, hvad for en målgruppe ligesom, I har besluttet jer for, I gerne vil nå. Der findes et hav af sådan analyser af, hvilke typer mennesker, der er til stede, hvor DR laver en stor årlig undersøgelse af det også, som godt kan være værd at dykke ned i, hvis man er nysgerrig på, ligesom hvor de forskellige sådan, typer af segmenter i det danske samfund, de får nyheder fra, eller de orienterer sig. Ja. Så er der spørgsmålet om, hvad er egentlig den historie, jeg gerne vil fortælle. Og tit, når man gerne vil fortælle en historie, så vil man gerne sige, at der er noget om, at et hospital, der har varet i, eller fandtes i 75 år, det er blevet lidt bedre til at lave en eller anden ting, som gør, at lidt færre bliver syge med et eller andet. Eller sådan. Men det er en god idé, hvis man kan formulere en vinkelsætning, som er så præcis som overhovedet muligt, når man gerne vil fortælle, hvad ens historie er. Så altså sådan, hvis man kan prøve at skrive, jeg vil fortælle at, og så færdiggøre den sætning. Og det tvinger en til at være ret konkret i forhold til, hvad den præcise historie for den her stykke formidling skal være. Og det kan tit også være en fordel at skille til altså andre typer af historiefortællinger, altså sådan, altså bøger og eventyr og sådan noget, men hvor der er en hovedperson, der ligesom handler eller gør noget, og det behøver ikke at være jeg selv, det kan sagtens være en kilde i lokalområdet, eller en partner, eller et eller andet, men det kan godt give historien liv, og få ligesom en person, man følger igennem noget, eller som man lige får ansigt på, og får sat navn og alder på, eller beskæftigelse, eller et eller andet, nogle af de der sådan identitetsmarkører, som gør, at man lige kan sige, okay, det kan godt være, det er på den anden side af jorden, men det er en ung mand på samme alder som mig selv, og derfor så bliver det på en eller anden måde alligevel vedkommende. Ja. Så har jeg skrevet, kig på, hvad andre gør, og kopier, og det mener jeg virkelig, man skal gøre en til en. Jeg synes virkelig ikke, man skal prøve at opfinde den dybe tallerken, når det kommer til kommunikation. Der er vildt mange, som bruger vildt mange kræfter på at finde på noget helt særligt og helt nyt, og det kan selvfølgelig også, når det lykkes en gang imellem, er det også rigtig sejt, men det er også virkelig nyttigt bare at kigge på, hvad virker for andre, og kan jeg gøre med forholdsvis simple tricks noget af det samme, altså kan jeg skabe blikfang ved at have et billede af mig selv i situationen, fordi det vil være relevant for alle dem, I selv kender, og så kan det godt være, at historien ikke handler om jer selv, men hvis I står foran et eller andet, så kan I godt fungere som blikfang for den historie, I egentlig gerne vil fortælle. Eller kan man lave et eller andet sådan forholdsvis igen simpelt infographic, et eller andet, hvor man altså sætter nogle tal op. I 2015 så det sådan her ud, og i dag ser det sådan her ud. Men hvis man bare får det altså sat op på en baggrund, så kan tal også være en meget bærende sådan historiefortæller. Altså, og det går jeg lidt ud af, men altså,
pointen er egentlig bare at prøve at kigge på, hvad griber egentlig min egen opmærksomhed, når jeg er på sociale medier, eller hvad synes jeg gør forskellen fra, om jeg åbner, altså om jeg klikker åben på et nyhedsbrev, eller om jeg bare lader det ligge uåbnet i indbakken, ligesom alle de andre. Altså hvad er det, der sådan, lige sådan piger min nysgerrighed på en eller anden måde, som gør, at jeg har lyst til at læse videre. Og det er der nogen, der er vildt gode til, og det er bare med at låne af det, de gør, og så se, om man kan på en eller anden måde bruge noget af det samme. Så har jeg selv engang fået et andet godt råd, som jeg også prøver at sige til mine kollegaer i CKU, når vi skriver rapporter sammen og sådan noget, at de skal huske at tænke, når de tænker, og skrive, når de skriver. Fordi tit så kommer man til at skrive sig frem til pointen, mens man tænker den. Så man skriver sig ligesom varm, og det betyder, at de første 3 afsnit er stort set alt, hvad man skriver, det kan man bare slette, fordi det er bare der, hvor du vil hen til, hvad din pointe var. Så det kan være en god idé at sætte sig ned og tænke over, hvad er min historie, og måske lave nogle noter til en disposition eller et eller andet. Og så først begynde at skrive den, når du er klar over, hvad det egentlig er, du gerne vil fortælle. Vores sådan, opmærksomhedsspænd, også apropos noget af det, som Henrik indledte med i andagten, så er vi jo eksponeret for ekstremt mange informationer dagligt, altså helt vanvittigt mange typer af indtryk, som vores hjerner prøver at selektere i. Ikke? Så det der med, at vi har vildt kort tid til at fange folks opmærksomhed. Og igen, vi kan ikke konkurrere med de allerstørste og allerdygtigste, og det skal vi heller ikke. Men vi kan godt lære os nogle af de sådan, mekanikker, der gør, at noget bliver mere sådan let tilgængeligt. Og det er blandt andet, hvis man hurtigt kommer frem til sin pointe, i stedet for at gemme den til allersidst. Så hvis man har en god historie, så lad være med at putte det ned i det nederste afsnit. Så bare skriv det op først. Og nogle gange kan man også godt lave sådan lidt med en... Der er sikkert mange af jer, der også har set, at folk bruger sådan nogle lidt teaser på, når de laver opslag på sociale medier. Sådan, jeg sov ikke, jeg lukkede ikke et øje den nat. Så fortæller de en eller anden historie om et eller andet, der engang er sket, og så kommer de tilbage til, hvorfor de ikke... Altså sådan, det var måske ikke det mest teaseragtige, men den der brug af sådan nogle lidt fortælletekniske virkemidler fra os sådan, igen, eventyr og historier, hvor man sådan vender tilbage til point. Den kan man godt lade sig inspirere af nogle gange. Ja. Og så et andet råd i forhold til det, vi snakkede om. Overskrifter er faktisk en god idé. Det har man jo på artikler og nyhedsbreve og sådan noget, men det vinder også lidt frem på sociale medier. Det er ikke altid, det giver mening, men nogle gange gør det. Og det, der kan være fordelen i det, er, at man netop kan få sin gode pointe lidt frem, eller lidt øverst, så man ikke putter den et eller andet sted i et afsnit. Man må godt skrive, man kan godt skrive ret lange indlæg på sociale medier, uden at det gør noget. Det både på Instagram og Facebook bliver der egentlig, også LinkedIn kan man se. Twitter har jo sit særlige korte format, men flere af de andre steder honorerer egentlig også lange indlæg. Men der kan det godt give rigtig god mening og hurtigt få skrevet ud, hvad er det egentlig, du kommer til at læse noget om i det her afsnit eller i det her opslag. Og der er det en god idé, hvis man skal bruge en god overskrift, så skriv 10, fordi at med den gode overskrift kommer meget sjældent sådan lige til en som det første. Det er ret svært faktisk at lave en god overskrift. Så hvis man skal skrive noget, som er sådan æggende og vækkende og dækkende, som man gerne vil, når det er en god overskrift, så er det en god idé at prøve sig frem med 10, og se om der ikke dukker en god op i løbet af de 10. Og hvis ikke der gør, så kan det også være, det er bare så kan det være, at den skal have en gang mere i maskinen. Yes, og så det aller sidste, jeg vil sige i forhold til opslag, man laver, det er, at man skal spørge sig selv, hvad er egentlig mit call to action i det her opslag? Det gælder også for nyhedsbreve og også for andet, men det gælder måske især på sociale medier. Altså, hvad er det, jeg gerne vil have folk gør, når de har læst det, jeg har skrevet? Og det hænger jo selvfølgelig sammen med det, som vi snakkede om med formål tidligere, men call to action, det er sådan endnu mere konkret. Altså, hvad er det for en konkret handling, folk skal gøre? Skal de klikke sig ind på en hjemmeside og læse mere? Skal de
donere et eller andet beløb? Skal de sende dig en mail? Skal de tilmelde sig nyhedsbrevet? Skal de tilmelde sig som frivillige? Altså sådan, læg et eller andet link ind, som gør, at hvad kan man sige, den der, som man snakker om, hvis man gerne vil have folk involveret, så er der sådan en engagementstrappe, man kan få dem. Og der skal den første bare skal være ekstremt lav. De skal bare lige trykke på en knap eller et eller andet. Men så har I en eller anden, så har du en eller anden krog i dem, som gør, at næste gang du skriver noget, så vil der være en eller anden forudgående interaktion, som vil gøre dem mere tilbøjelige til at læse, hvad du skriver næste gang. Så. Ja, jeg tror, at det var det, jeg gerne ville sige, men måske nogle af jer har nogle spørgsmål, og så håber jeg, at jeg vil kunne svare i så fald. Det vi så også snakkede om i vores gruppe, som jeg synes kunne være en god idé at give videre, det er, at det er tit vigtigt at få det der feedback på det, man har skrevet. Altså høre, hvordan reagerer folk egentlig på det? Og synes de, at det var en voldsom historie, man fortalte? Synes de, det var en rørende historie? Synes de, det var lige at få den der, hvordan fangede det her dig? Så man ved, begynder at lære, hvad for nogle virkemidler, der er dem, der virker. Og det kan godt være svært at samle ind, men man kan for eksempel bruge sådan en gruppe, som vi er nu, og så sige, at den gruppe, I sad i, hvis I skriver med hinanden, og så prøver at sende de oplæg, I har snakket om til hinanden, sørg for, at I ser hinandens, og så love som sådan en indbyrdes hjælp, så skriver I lige nogle få kommentarer tilbage med, hvordan virkede det indslag, som jeg skrev ud den her gang på jer. På den måde, så får I både et øje på det, der har været med i den her snak, men I får også et øje på det, som måske ikke lige er det sædvanlige øje i jeres målgruppe. Hvis I har nogen i en kirke, I skriver hjem til, eller sådan noget, så er det meget den sædvanlige gruppe. Her kan I så måske, hvis I allierer jer med nogle af dem, I er i grupper med her, få lov at, få en, der ser det fra en lidt anden vinkel, og kan sige noget lidt andet om det. Det ved jeg ikke, om det gav mening at prøve. Jeg ved så ikke lige, hvordan vi helt skal organisere det. Hvad siger du, Henrik? At det var en af de ting, som Christian Vestergaard, som var med i vores gruppe, han sagde, at han havde mistet, han havde været så meget i Bangladesh, at han kunne ikke komme hjem på grund af noget visum. Ja. Så han har simpelthen mistet lidt fornemmelsen for, hvad tænker man i Danmark er interessant. Så han var virkelig sådan lidt udfordret på, at han havde en masse ting, han synes var vigtige, og som altså sig på fra hans perspektiv. Men hvordan ved vi så, om det bliver landet i Danmark på en måde, så at vi ser, det er interessant? Og så, ja, det tror jeg er altså at håndtere den der, og jeg ved, når jeg har også skrevet noget, prøvet at skrive noget, hvor Mette har været ind over. Og der er mange gange, hvor Mette så siger, prøv at høre, det der for langhåret, altså det er simpelthen, det er jo noget, der foregår inde i dit hoved, det er mega kedeligt, det siger hun jo ikke, hun er venlig, men hun mener, at det er mega kedeligt, og så skal der noget andet ud. Så nogle af os har virkelig brug for at få det vendt, altså. Ja. Måske jeg bare lige kan tilføje. Hvad hedder det? At vi snakkede også i vores gruppe om det der med, at mange af jer jo har været ude i lang tid, og det som er sådan fascinerende for folk derhjemme, det er jo bare hverdag for jer, så det kan være svært sådan at helt at få føling med, hvad er egentlig en sådan sjov eller fascinerende eller forunderlig eller sådan historie i den. Men der er sådan et greb, som nogle gange virker, kan være at forestille sig en konkret person derhjemme, som aldrig har sat sine ben der, hvor du er, og som det kan være din gamle nabo, eller det kan være din svigermor, eller et eller andet, men som aldrig vil være der, hvor du er. Og så prøv at forestille dig, hvis du havde hende med i bussen, når I kørte ud til et eller andet hospital, hvad ville hun så bide mærke i? Eller hvad ville være interessant for hende, eller hvad ville være en overraskende historie for hende? Det kan være sådan en måde at prøve at tage de der øjne hjemmefra med sig ud, når man er afsted.
frygteligt at få svigermor med ud her. Det havde været helt forfærdeligt. Og så en anden ting, bare lige fordi, nu kan jeg ikke huske, hvem af jer var, der nævnte det der med, om det skal være positivt, når man laver kommunikation. Det synes jeg også var et meget godt spørgsmål. Altså, det er jo sådan, at sådan, på en eller anden måde, den måde, som sociale medier er bygget op, det er jo sådan lidt like-univers, ikke? Så det, der typisk vil klare sig godt, om man vil, det vil være noget, hvor man vil være tilbøjelig til at sige, det synes jeg godt om, det du fortæller om der. Så på den måde, så er der sådan en bias i forhold til, at vi lidt fremelsker gode nyheder, eller det skal være noget. Men jeg tror ikke, at man skal være bange for os at bruge, at der findes andre følelser. Det kan godt være, at man ikke sådan skal være modløs i 4 nyhedsbreve i træk, men jeg tror, det kan være okay at sådan, give plads til. Altså, det er jo super menneskeligt at være frustreret, og de fleste af os, som nogensinde har, rejst, men ved jo godt, at man kan blive rigtig udfordret på nogle ting, som er gængse omgangsformer i Danmark eller et eller andet. Så det er jo en meget sådan almen menneskelig følelse, at man kan opleve den der frustration. Og på sociale medier, hvis man vil gøre det der kan altså sådan noget som at skrive spørgsmål, kan jo godt være sådan noget, der egentlig inviterer til en eller anden interaktion, hvor man skriver sådan, nu karikerer det måske lidt, men altså, har du nogensinde prøvet at stå et sted, hvor du havde mest lyst til at give op, men du også vidste, at du var nødt til at blive? Altså sådan, det kan jo godt være sådan nogle, hvor man på en eller anden måde prøver at vende sin frustration til en eller anden form for invitation til samtale, eller ja, det tror jeg ikke, man skal være. Jeg tror ikke, at det behøver at være sådan rent sådan happy-go-lucky nyheder fra den store verden i hvert fald. Yes. Altså, det er jo bare et faktum, at livet er svært, og at vi også kan få noget ud af at høre om, at livet er svært andre steder. Og jeg synes også, at det er i orden, at man fortæller om, at livet som personligt for en ikke bare er lutter lavkage, når man rejser ud i verden og laver til tider nogle barske og svære opgaver jo. Så selvfølgelig skal man have det med. Jeg tror bare, det vigtige er hele tiden at tænke over, om den grundtone, der så skinner igennem til sidst, når man har skrevet noget, det er sådan en kærlig grundtone. Hvis man læser det en sidste gang, inden man sætter det op, og så tænker, ej, det er simpelthen, det er for surt, det her, så skal man skrive det om. Men det må gerne være frustreret, og det må gerne fortælle, at det her det er svært. Det skal bare på en eller anden måde have en kærlig grundtone til sidst, synes jeg. Er der flere, der har noget, de gerne vil sige, eller? Vi har lidt tid endnu, og jeg vil lige prøve at anbefale jer noget, som nogle af jer, eller I helt sikkert har meget, meget forskellige holdninger til, når jeg nævner det. Og det er alt det der AI, altså Artificial Intelligence, som virker enormt provokerende og nyt på os, men som faktisk er et ret fantastisk værktøj, når det kommer til stykket. Og specielt hvis man er sådan en, der synes, man kæmper lidt med at skrive, og man kæmper lidt med at formulere det smukt, og så kan det være et rigtig godt værktøj. Ja, den, som jeg umiddelbart vil anbefale, at I begynder, hvis I ikke har leget med sådan noget før, og starter at lægge ud med at prøve at kigge på, det er den, som hedder ChatGPT, som også er den mest omtalte. Den har nogle fordele, at den er god til dansk, for det første. Der er rigtig mange af de andre, de er bedst til engelsk. Men den her, den formulerer egentlig sådan ret pænt på dansk. Jeg vil sige om den, at man skal altid læse det igennem, den har skrevet selv, og prøve at omformulere det. Så det der måtte være smutter undervejs,
forsvinder. Men den fungerer simpelthen sådan, at man bare skriver den hernede, og det man kan skrive dernede, det er simpelthen, som om det var en ven eller en person, man skriver med, så kan man skrive, prøv at lave en historie i novellestil. Nu sidder jeg og kigger om denne rapport, så skriver man gåseøjne, og så tager man simpelthen en rapport, man har skrevet ind og afleveret til sin donor eller et eller andet, og så kaster man den ind i, og så ser man, hvad der sker. Så prøver GPT at omforme din rapport til en historie i stedet for, som du kan udgive i et nyhedsbrev. Og det resultat, du får ud, det vil tit og ofte ikke kunne bruges umiddelbart. Men det er sjovt at kigge på som inspiration til selv at skrive det om. Fordi lige pludselig så har man en skrivemarker, som har tænkt noget eller gjort noget ved det, man har skrevet i rapporten, som gør, at nu kan det bruges på en ny måde. Hvis man er avanceret med det her, så kan man faktisk på forhånd tage nogle artikler, man har skrevet tidligere, og så kan man skrive, prøv at lave ud fra de næste 3 artikler, jeg paster ind her, så lav en artikel, der minder om, og så ud fra den her rapport. Ikke? Så kan man fylde 3 artikler ind, cut og paste, cut og paste, cut og paste, 3 artikler ind her, som man tidligere har skrevet, og så sige, at den skal skrive det i samme stil til den. Så vil I blive overrasket over at se, hvor god den er til at kopiere jeres stil. Så kan I næsten blive fristet til at tro, at det er jer selv, der har skrevet det. Og der kan I også, hvis I så ikke er så gode til at skrive, hugge en anden stil. Og jeg synes, det er i orden at gøre. Altså hvis nu man for eksempel så tager sin organisations hjemmeside og kigger lidt på, hvordan plejer der at blive formidlet på den, så kan man hugge nogle indlæg, man synes er gode derfra og sige, prøv i samme genre eller samme stil som det her, og skriv om den her rapport, en historie om den her rapport. Så får I en artikel ud, som minder om det, som plejer at blive skrevet på hjemmesiden på jeres organisation. Så der er sådan nogle muligheder. Det, som folk tit tænker om det her artificial intelligence, det er, at man skal bruge det til, at den finder informationerne. Jeg tænker mere, at I skal bruge den til at fodre den med nogle informationer, som kan være stikord til en artikel, og så sige, skriv en artikel om det. I kan også bruge det, hvis I for eksempel har lavet en lang artikel, som I egentlig selv er tilfreds med, men gerne lige vil have den kortet ned til et Facebook-opslag. Så tager I artiklen, kopierer den, smider den ind i den her nede og skriver, prøv at uddrage hovedessensen af, hvad jeg har skrevet her, så det passer til længden af et Facebook-opslag. Så vil I også blive overrasket over at se, hvor god den er til lige at fange det, som I har skrevet på 4 sider i 3 sætninger, som I så kan bruge over i Facebook. Det kan tit være svært selv, fordi man synes, det hele er vigtigt. Men den her, den kan faktisk være en skrivemarker for en, og så fortælle en præcis, hvad der er vigtigt i den, at uddrage nogle ting, som er det væsentlige. Og det er den hammer god til. Den er virkelig, virkelig dygtig til det. Så lad være med at tænke på den som et værktøj, der overtager jeres arbejde, men som en skrivemarker. I kan udfordre med nogle ting. Og I kan simpelthen skrive alle mulige sjove spørgsmål til den. Forestil dig, at jeg skriver det her til en præst, der skal læse det op efter sin prædikens i nyhederne.
så kommer den også med et forslag til, hvordan det skal formuleres til det. Eller prøv at lave det her om, så det passer til et foredrag, jeg vil holde. Så laver den det om til talesprog. Så det er sådan et instrument, der kan videre bearbejde sprogligt til andre stilarter og så videre. I kan også have en hel masse noter, I har taget ud til et eller andet møde. Bare små sætninger, som I så kaster ind i en pærevælling ind i den, og så skriv, prøv at lave det her om til en artikel om det, jeg lige har oplevet. Så laver den et udkast, og det kan tit ikke bruges sådan, som det kommer ud, men det er et glimrende inspirationsgrundlag til at begynde selv at skrive videre på det. Og det kan også være provokerende, at den fortæller noget, som er volapyk, ikke også? Men det starter så ens egen proces op i hovedet med at tænke over, men hvis jeg skulle skrive noget om det der, så skal det i hvert fald ikke være det, du har skrevet der, for det er noget værre volapyk. Så skal det være det og det og det i stedet for. Og man kan faktisk gå ind i en dialog med den og sige, det du har skrevet i den der linje, det er noget volapyk. Du skulle have skrevet noget i retningen af, i stedet for at prøve at gøre det. Så får du artiklen en gang til fra den. Og den her gang så med den nye vinkel, som du har bedt den om at lave på lige netop det, der var derinde. Det er et sjovt redskab at bruge. Og specielt hvis man kæmper lidt med, og det sproglige, og måske er lidt genert med sin grammatik og stavefejl og så videre, så retter den altså også det ret pænt, har jeg en dansk læres ord for. Så det var en anbefaling til lige at prøve at kigge på det der chat PTG. Jeg kan lige sende URL'en til jer i chatten, sådan at I kan kopiere den over i jeres browser, hvis nogen af jer ikke har, lige ved, hvordan I skal finde den. Så skulle I gerne have den i chatten, og kan klikke på den derfra og komme over og lave den til et bogmærke, hvis I vil lege med det. Er der nogle spørgsmål til det? Det virker ikke til at være tilfældet. Jeg tror også, at vi er nået dertil, at Henrik har lovet lige at runde af for i dag, og sige noget om, hvordan vi kommer videre med det her netværk for udsendte. Så jeg giver ordet videre til Henrik så. Og ja, det her netværk er sprunget ud af en proces, hvor at jeg sammen med Carsten Lund har været rundt til alle medlemsorganisationer i Dansk Missionsråd og har haft kontakt til Missionsfonden. Og ud af det er der så kommet nogle forskellige ting. Blandt andet det, der er ligesom blevet klart, at der var faktisk en interesse i at bruge for et netværk. Så har vi sagt, hvordan gør man det her bedst muligt, så vi vil prøve det af, simpelthen. Vi har ikke egentlig haft nogle penge til det, så det har været svært for os at hyre folk til at komme og lave nogle oplæg. Men det er så virkeligheden for der, hvor vi sidder. Så vi har så tænkt nu har vi lavet 2, som vi kalder pilot seminarer, en pilotfase i det her projekt, og vi prøver nu at sætte os sammen, Carsten og Thomas Rovin, som er med til at planlægge det her, og jeg. Og så vil vi lige se, hvad har virket, hvad har ikke virket, skal vi gå videre, skal vi ikke gå videre. Og jeg tror, at vi kan allerede se, at jeg tror, vi kan se, at vi er faktisk interesseret i at gå videre, det virker som om, det giver mening. I hvert fald så er det enormt, altså det er så imponerende og så fint for mig at se jer og være sammen med jer fra forskellige sider af verden. Der sidder vi, dækker jo næsten hele verden på den her, bare med de her 14-15 mennesker, vi er her. Og få en fornemmelse af, at vi sidder i en stor sammenhæng, selvom vi kun kommer fra et lille land som Danmark. Så det er
Jeg er virkelig glad for det. Til gengæld så må vi også sige, at vi har brug for at være lidt kreative, når vi går videre. Og der har vi talt om vi kunne gøre det på den måde, at vi inviterer jer, som er udsendte, til at melde tilbage, om I har lyst til at lave nogle oplæg, fortælle noget, bruge nogle af jeres erfaringer til at sige, det her vil vi gerne sætte fokus på. Og det er der allerede nogen, der er allerede en, der har gjort og sagt, at han vil gerne sige noget om konflikthåndtering. Og det for dem af os, der har været eller er udsendt, så tror jeg, at konflikthåndtering i sådan en tværkulturel sammenhæng er et rimelig hot issue. Så den vil jeg gerne tage videre. Er der nogen af jer andre, som hører det her, så I kommer til at tænke på det, er I også velkommen til at komme tilbage. Og det skriver vi så ud nu her, når Carsten og Thomas og jeg har været sammen om et par uger, så laver vi en skrivesud til jer og siger, men nu har vi været igennem 2 forløb, vi vil gerne fortsætte til efteråret. Vi tænker os, at vi skal gøre det på den og den måde. Der er noget omkring tilmeldinger og hvordan man laver sådan en indbydelse. Og så at vi vil høre med jer, om I vil byde ind. Så kan vi kan jo også selv have nogle idéer til, hvad vi synes, der er væsentligt. Men det sjove er, at det ikke altid, at når man sidder her i Danmark, så er det ikke altid, at det vi tænker er væsentligt, er det samme som, at I tænker det, eller ja, forleden, eller rettere, det er faktisk i morgen, at vi har aflyst et seminar om en hel seminardag omkring det, at udsendinge kommer hjem med ar på sjælen, som er en sag, at vi faktisk oplever i hvert fald rammer volontører. Volontører kommer hjem og har svært ved at håndtere problemstillingerne, de har været udsat for. Og jeg ved også med mange af mine kollegaer og udsendinge, jeg kender til, som er kommet hjem og så også må håndtere nogle ting. Men det har der simpelthen ikke været interesse i at lave og møde op til sådan et seminar. Men det kunne godt være sådan nogle ting, at I siger, jamen det vil vi faktisk gerne høre som udsendinge. Det er faktisk en god ting at kunne tage det med. Så kommuniker med os og klæd os på til at forstå, hvad det er, der presser sig på. Noget, som vi kan tage op. Og så er det nok noget med, når vi er udsendt, når I er udsendt, så er der er nogle fælles problemstillinger. Selvom at nogle af jer sidder i kristne minoritetssammenhænge, andre i kristne majoritetssammenhænge. Nogle sidder med kommunikationsopgaver, nogle med ledelsesopgaver. Der er nogle ting, der går på tværs der, som det kan være godt at dele. Og så tror jeg faktisk egentlig ikke, jeg har så meget at sige til om det mere som afslutning, afrunding, medmindre I så siger, prøv lige at huske. Så nu kan I også tage den her, zoome lidt ud og lige se, er der noget, I skal lige huske at sige til hinanden her. Så er I velkommen til det om et lille øjeblik, så kan jeg bruge det lille øjeblik til at sige tak til Carsten, som har planlagt det her, og til Mette, som vist allerede er gået for hendes oplæg. Tak fordi I var med. Virkelig godt at være sammen med jer. Er der så noget her, som I siger, det skal vi lige huske at sige? Nej, det ser ikke sådan ud. Så sender vi hinanden videre med Guds fred og med stor glæde. Og have det rigtig godt. Tak for nu.